Og velkommen til endnu en video med Freddy Home Gaming. Og i dag der skal jeg spille noget CSGO. Og I skal vide, jeg er ikke den bedste til CSGO. Og vi har Victor med i dag. Yes, det var jeg. Yeah! Åh, fuck. Ja. Og vi er så ikke proer til CSGO. Fuck, jeg dør hele tiden. Du spiller heller ikke kom lige nu. Nej, det er fordi jeg fik en nedkøling, fordi vi lavede en mærkelig historie der. Kan du godt huske den, Victor? Jeg vil knifede nogen. Ja, og så blev jeg smidt ud. Jeg vil knife nogen, vi åbenbart ikke måtte knife. Nej, det var overhovedet ikke vores teammates. Nej, jeg kunne ikke finde på. Nej da. Og så fik jeg en nedkøling på. Det er slet ikke fordi vi knifede dem op til flere gange. Nej. Og så fik jeg en nedkøling på 2 timer. Pissetærende. Så det gjorde du netop ikke. Jo, jeg gjorde. Det er hele pointen. Det gjorde den netop ikke. Fordi vi knifede jo ikke nogen. Jo, vi gjorde. Nej. Kunne ikke finde på. Det gjorde vi. Okay. Mange kills har jeg på den her. Wow, jeg har kun 7 kills på min handgun. Kun pænt 7. Jeg er 5 minutter tilbage. 8. Wow. Jeg vil dø. Jeg dør nu. Ja, jeg sagde det. Jeg stod bare stille. Og hvis I kan se min skin, det er en Dragon King. Og det var fordi jeg rankede op i level, så fik jeg det mest noget af det lucky, man kan få i et drop. Og der fik jeg så en det var et MP45 skin, eller var det ikke det hedder? Jo. Hedder det andet. Og så og det var så 9 euro hver. Og det var så 9 euro hver. Der døde jeg så pis. Og så fik jeg 7 euro, fordi Steam de nogle faggots. Og så er det en penge, og det er fedt. Nej, der er. Og så købte jeg så den her Dragon King. Og så købte jeg en... Hvad det hedder? Det hedder en... Chatterbox. Wow, så de er fandme gode. Ja. Ja. Hvordan går det med dig, Victor? Altså, er du god til det? Wow, headshot. Lad mig nu, tak. Lad mig nu. Bare skyd. Skal vi ikke gå AVP-style? Skal vi? Ja. Jeg har ikke noget AVP. Jeg er klar med AVP. Fuck. Jeg tror det fik ham så. Jeg står bare bag en og venter på hende. Han opdager mig. Beklager hvis der er noget i baggrunden. Det er ked af. Så er det bare mig. Ja, eller noget. Jeg er al baggrundsstøjen. Kill. Fuck. Jeg har fundet det mest lyse sted at stå for at skyde folk. Står du bare og camper, eller hvad? Måske. Wow, what the fuck? Jeg troede mit sted var godt. Bare ikke. Jeg kommer bag fra Saturn. Bagfra. Foran. Ja. Jeg tog bare en form. Der er kill. Det var lige quickscope der. Eller quick lock on target, eller hvad du vil kalde det. Så har du stadig AV? Ja, sgu da. Okay, det var ikke AV. Jeg får sgu kills. Tillykke. Okay. Ej, jeg fik fucking hit på en, men han døde ikke. Fuck sake. Jeg døde. Han wallbanger mig. Wallbanger. Ikke hos pis. Og jeg har ikke en særlig høj sensitivitet, fordi jeg er bedst ved at det var noget engelsk pis. Nej. Jeg sagde du er noget engelsk pis. Hvordan? Og jeg har også en USB Guardian. Wee! Fail. Quickscope. Nej, fint. Nej, bare glem det. Glem det. Jeg har ikke noget AV-skin, det gider jeg virkelig gerne have. Fuck. Så kender du det? Så det er ikke det der skete endnu, men kender du det, når der er et easy kill, og så mister du det totalt? Ja. Pissitærende. Der var bare sådan en AV-mand, der var stor stiget ind i væggen. AV-mand. Han havde AV, jo. Okay, fint. Bare glem det. Det der med AV-mænd. Bare så irriterende. Ja.
Ligesom din mor. Wow. Fuck. Jeg er ked af... Fuck. Jeg sagde ikke noget. Prøv lige at se. Jeg fik wallbang headshot. Prøv lige at se det. Fuck! Jeg ved ikke om I så det, men Victor hedder How do you play this? Nej, How do I play this? Er det ikke det, du hedder? Noget der omkring. Ja, spørgsmålstegn. Og hvis du ikke kan se det, så fik jeg lige wallbang headshot. I kan se, hvis I ser op i højre hjørne nu, så kan I se, at står der der. Og der står BPVM også, så. Easy kill! Så det er så bagefter. Men altså, mig og Victor, vi har sådan en lille problem. Victor! No scope! Sygt. Jeg er fucking svært for no scope. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan bare lige ramme en no scope. Den er pis. Men lige nu der sidder bare og hygger os, fordi vi kan. Fordi jeg er lige døde der. Det er skide frækt. Jeg skød lige en. Wow, hvordan kunne jeg ikke få? Jeg ved ikke om der er kvaliteten på videoen er sygt god, men jeg døde. Jeg ved ikke om kvaliteten på videoen er god, men jeg satser på det. Altså, jeg bliver bare lige dræbt overalt på jorden. Jeg fik det at skyde dem lige i røven. Så fuck. Fuck. Kører du stadig AV? Eller er det bare never mere, eller hvad? Never mere. What the fuck? Never mere. Ja, that's English though. What? 100 ikke er never mere. Oh, lag spikes. Lag is big. Okay, ved mig, jeg ved ikke med dig, men sådan lidt, jeg når aldrig at bevæge mig, før jeg bliver dræbt. Eller næsten aldrig. Der gjorde jeg så. The lag is real. Jeg er allerede død igen, wow. Sagde du, the lag is real? Ja, eller jeg lægger. No scope. Frederik? Ja. Lægger du? Ja. Det kan jeg godt høre på din stemme. Look at my ping. Ja. Piss. Piss. Og så sådan. Det er bare så skid. Det er bare så skid. Wow. Bare skid. Wow. Hvordan kan jeg få... Nå. Jeg lægger. Victor. Det er altså om din alle de dræber mig. Jeg ligger på ranglisten. Gør du? Ja. Fed. Lægger stadig? Men jeg ligger 18 til sidst. Og nu bliver jeg munket, så nu ligger jeg ikke så meget mere. Men det er lang tid. Victor, jeg tror vi stopper den nu her. Men det her var en kort lille video. Og vi vil bare det var bare en sindssygt lang video, og vi ses alle sammen. Det var bare verdens længste video, det her. Hej hej.